Jeg hedder Amanda, og jeg er i elev som frisør, og jeg skal stille op i DM i Skills. Jeg gik på efterskole, så, og vi skulle skrive den der OSU-opgave, tror jeg den hedder. Der skrev jeg maskiningeniør, fordi jeg interesserede mig meget for matematik, og så ville jeg ligesom den vej. Så efter 10. klasse så startede jeg på HTX. Det var bare alt for nørdet for mig, og jeg havde det ikke særlig godt socialt med dem, fordi jeg ligesom ikke havde det der nørderi inden for det fag. For mig så synes jeg jo, at frisør dengang, det var bare nogen, der sad ude i et baglokal og hyggede sig og spiste noget kage og noget slik en hel dag, og det gad jeg simpelthen ikke at bruge min tid på. Og så begyndte jeg ligesom at forstå sådan ideen i det hele, og hvor kreativt man kan gøre det, og det er virkelig et håndværksfag og en kunstart et eller andet sted, man får lov til at ændre en persons udstråling på en time eller lidt mere. Altså jeg går nok ikke lige efter førstepladsen, men jeg vil det gerne deropad. Og så kan man da lige så godt give den maks gas med træningen.